Tak. Tak for det, og velkommen endnu gang. Dejligt at se jer igen. Og som I kan se, så havde jeg foredraget på tærsklen til en ny verdenskultur. Så det er jo lidt en fortsættelse af det tema, der har kørt i formiddags. Og der har også været lidt overlap, men altså det er ikke det samme. Så der har været lidt overlap, men min indfaldsvinkel er lidt anderledes. Så det er ikke været det samme. Det der jo er sagen, det er, at vi står lige i øjeblikket nu sådan næsten vibrerende på tærsklen til en ny verdenskultur. Altså den er mere nærværende måske nu, end den har været i mange år i virkeligheden. Og vores måde at opleve verden på, den vil forandre sig på måder, som vi slet ikke kan forestille os. På mange ting, når vi engang oplever, vi oplever, at vi er et med vores næste. Det, den næste oplever, det oplever vi, som om det var os selv. Det er jo den verden, vi kigger ind i. Så det bliver helt radikalt anderledes, den måde, vi oplever os selv, og den måde, vi oplever hinanden på. Det jeg godt lige kunne tænke mig at starte med at sætte et lille fokus på, det er, at der ikke faktisk er sket mange flere fremskridt i de sidste 100 år, end vi normalt forestiller os. Jeg ved ikke, om I kender den der bog, Hans Rosling, Factfulness. Det var en svensk læge, der skulle undervise i statistik for medicinstuderende. Og så begyndte han i den her statistikundersøgelse, så begyndte han faktisk at finde alle mulige tal frem for global udvikling, hvordan den globale udvikling var. Og han opdagede, at de her studenter, han underviste, som jo havde haft en gymnasiel uddannelse i Sverige, at de simpelthen ikke anede, hvad der var sket. Altså deres syn på verden var langt mere pessimistisk, end tallene gav anledning til. Altså inden for de her, hvad skal man sige, altså materielle fremskridt, ganske vist, men altså fremskridt inden for sådan noget, som var ernæring, sundhed, økonomi, uddannelse og levestandard, de var langt højere end i de her lande, som man normalt betragtede som underudviklet, end de studerende troede. Og det fik ham så i virkeligheden til at lave nogle undersøgelser, så han undersøgte det på ledelsesniveau også. Altså både nationalt, men også globalt inden for FN, inden de styrende institutioner. Og der kunne han så konstatere, at selv lederne vidste ikke, altså deres syn var også langt mere pessimistisk, end tallene gav anledning til. Så den der bog, Factfulness, den kan jeg faktisk meget anbefale. Altså, jeg tror, den kom i 17 på dansk. Altså, der kan jeg meget anbefale, hvis man ligesom vil have en lille, som du siger, Jens Erik, en lille optur. Hvor man kan se, at det faktisk stiller og roligt på mange niveauer går mere fremad, end man skulle tro. Så der er sådan, under de her overskrifter, som vi ser i nyhedsmedierne, der er der faktisk sådan en tendens, hvor det stiller og roligt stiger, ikke også? Altså, det er lidt uparagtigt, men det gør det faktisk. Og det er selvfølgelig også klart, at noget af det, der er undergravende for det her, det er så snart, der er opstået krig og ufred steder. Ikke? Altså går den udvikling stå, så bliver det nedlagt. Men der, hvor der er nogenlunde fredelige forhold, der sker det faktisk. Og det betyder selvfølgelig heller ikke, at vi er kommet i mål. Og det var også det, vi talte om i formiddag, at pengemagten stadigvæk dominerer, og at der er krige og trusler om krig rundt omkring. Eller trusler om mere krig, kan man sige. Så der er en ny bevidsthed, der er ved at bryde igennem hos rigtig mange mennesker. Og det er den, der vil ændre verden. Det er bevidstheden, der vil ændre verden, som vi kender den. Og den vil så afskaffe social uretfærdighed, og den vil afskaffe krig. Og den vil grundlægge en helt ny kultur, som vil adskille sig fra alle de kulturer, vi kendte tidligere. Og den vi kender fra historiebøgerne. For det her social uretfærdighed og krig, det har været en fast ingrediens. Altså vi kender simpelthen ikke nogen kultur historisk, som vi beskrevet i den gængse historiske forskning, hvor de to sociale under ikke har været dominerende. Man har troet, at man kunne skabe en lykkelig tilværelse på bekostning af andre. Og det gælder, det har man troet internt i samfundet, hvor der er konkurrence og rivalisering mellem de forskellige sociale grupper eller klasser. Og det gælder i forhold til de omkringliggende folk og nationer, som han har været i krig med. Og det er jo det, den nye verdenskultur vil lave op på. Den vil blive helt anderledes, for den vil være baseret på kærlighed til alle levende væsener. Så der er tale om en helt ny samfundstype af en højere orden, som vi ikke har set tidligere på kloden. Og
Om det skriver Martine. En stor plan i den guddommelige verdensordning skal bringes til fuldendelse. Jorden skal svømmes ind i en ny kosmisk bane, hvor alt, som ikke er renhed, er kærlighed, må forblive udenfor. De stærke vibrationer fra faderens zone opløser alle detaljer, som ikke er isoleret i kærlighed. Altså, så bliver man igen slået af Martinus' måde at formulere sig på. Det er næsten lige meget, hvad man læser Martinus, hvis man dykker ned i det og sætter fokus på det. Altså, det er jo helt eminent godt skrevet, og det er utroligt smukt. Så med det der, der angiver Martinus, hvor radikalt den nye kultur vil være fra den, vi lever i i dag. Og hvis man ikke, og så snart man begynder at analysere på de eksisterende kulturer og samfund, så vil man jo opdage, at hvis man fjerner alt, hvad der ikke er kærlighed, ja, så er der ikke ret meget tilbage. Så de taler noget om, hvor meget der vil forsvinde, og hvor meget der bliver transformeret om til noget andet. En helt anden måde at tænke og se verden på. Og det er jo så også indholdt i citatet, fordi Martinus taler om de stærke vibrationer på faderens zone. Så dermed er jo også sagt, at jorden vil blive hævet op på et højere bevidsthedsplan, som vil opløse alt, hvad der ikke er kærlighed. Så alt, hvad der ikke er, så det der, den der transformation, hvor jorden bliver løftet til et højere bevidsthedsplan, betyder simpelthen, at alt, hvad der ikke er kærlighed, kan ikke trives. Der vil ikke være vækstbetingelser for det længere. Det vil simpelthen forsvinde lige så langsomt ud fra jorden. Så det ukærlige ikke længere får mulighed for at manifestere sig. Men nu lever vi jo så. Vi er jo ikke helt der nu, men det er ligesom det, vi kan mærke. Og flere kan mærke det mere og mere tydeligt, at det er det, der uundgåeligt er på vej. Og der også, kan man jo så reagere forskelligt, fordi nogen mener, at løsningen det er at søge tilbage til de gode gamle dage, og genetablere de strukturer, som er under opløsning, og det er sådan noget som f.eks. den traditionelle familie, nationen og et stærkt forsvar, og hvad man nu ellers opfatter som gode gamle holdepunkter i en urolig tid. Og andre, de udnytter de muligheder, der er her nu, til egne og mere egoistisk orienterede formål. De forsvarer de økonomiske og politiske magtstrukturer, fordi det tjener deres egne kortsigtede sociale ambitioner. Begge måder at reagere på er imidlertid udtryk for en form for flugt. For frem for at sætte realiteterne i øjnene, så forsøger man ved på sin måde at gøre modstand og sætter sig op imod det nye, der er på vej. Og jeg mener, den kamp, den kan vi stå op i, for den har ingen fremtid for sig. Om det skriver Martinus, enhver form for modstand mod den nye verdensimpuls kan således kun opstå på basis af naivitet, og er derfor tåbelig i sin natur. I særdeleshed, fordi den er rettet mod en kraft over for hvilken den er lige så underlegen, som den er underlegen over for den magt, der bestemmer jordens bane om solen. Det er Martinus' videnskab, og det er jo videnskabeligt begrundet. Så det er jo ligesom tyngdeloven. Når Martinus skriver det der, så er det jo ligesom i aftagelse, hvordan tyngdeloven opfører sig. Og der er der da også, altså, og det er jo det meget opløftende og det meget positive ved det at leve i de her år, at der er et mindretal, der begynder at forstå, at de eksisterende samfundsstrukturer ikke længere kan bære, og at de mere eller mindre allerede har udspillet deres rolle. Og de begynder at opleve, at der bag det hele findes en højere bevidsthed og en kærlig styrelse, og at de sambrudstendenser, vi ser i virkeligheden, indvarsler overgangen til en ny tid. Nu kan vi så spørge, hvordan det tredje testamente passer ind i det her, hvordan spiller det tredje testamente sammen med den udvikling. Og der er det jo så Martinus helt overordnet forklaret, at det tredje testamente er opfyldelsen af Jesu profeti, og at det er talt med den hellige ånd, der skulle komme og forklare, at det Jesus ikke kunne forklare sin samtid, fordi det ikke ville have forstået. Og fordi Martinus kosmiske bevidsthed er det samme som den hellige ånd, er han i stand til at formidle det mere, Jesus ikke kunne sige.
Og det gør han så i intellektuel form ved hjælp af kosmiske analyser. Og det særlige ved de analyser, det er, at de er tilpasset nutidens og især fremtidens behov for at få en forklaring på livet. Og at hele, og hele udviklingen, formålet med udviklingen på jorden. Og den forklaring vil at mærke, at hvis man har en udviklet intelligens og en human følelse, så vil man være i stand til at tænke den forklaring efter og gå den kritisk efter i sømmene, og man vil da formodentlig, eller man vil da overbevise sig om, at den er 100% logisk. Det tror jeg godt, vi kan sige. Det er alligevel så mange, der har gennemgået det her verdensbillede og har været... Han måtte give Martinus ret i det, han siger i hans analyser. Så det vil sige, at det tredje testamente forklares, hvad livet er. Og når vi først har forstået de bærende analyser i det tredje testamente, så er livet ikke længere et mysterium. Hvis så vi ser lidt nærmere på det tredje testamentes betydning i forhold til det emne, vi taler om her, som er overgangen til den nye verdenskultur, så er det klart, at værket her kommer til at spille en helt afgørende rolle. For det første, så giver det en eminent forståelse af den tid, vi lever i, og det forbereder os på de kommende begivenheder, hvor det gamle endegyldigt vil falde, og det nye vil blive bygget op. Og dertil kommer, og det er jo også rigtigt, det er jo næsten det, måske det allervigtigste, at det tredje testamente leverer det teoretiske fundament for, hvordan den nye verdenskultur skal bygges op. Så ligesom vi har love inden for fysikken, der fortæller, hvordan man kan lave teknologi på basis af de fysiske love, så fortæller det tredje testamente, hvordan man kan bygge et nyt samfund op på basis af de kosmiske love. Det er faktisk der, vi er. Det er ret epokegørende. Så det er de evige livslove, det er dem, der bliver redegjort for i værket. Og det er dem, den nye kultur vil blive indrettet efter. Nu er det tredje testamente jo ikke særlig kendt, det er ikke særlig udbredt, og der har længe været behov for vejledning til de mennesker, der begynder at få føling med de nye. Og dermed den bevidsthed, og det er jo den kosmiske bevidsthed, der bliver grundlaget for den nye kultur. Derfor er det også helt forståeligt, at forsynet har sørget for, at der allerede findes meget information i form af litteratur, websites og videoer, konferencer osv., der på forskellig vis forsøger at forklare de bevidsthedsmæssige transformationsprocesser, der allerede finder sted, og som med voksende intensitet vil fortsætte i de kommende år. Og hvis man helt overordnet skal se på den information, der findes, er der flere elementer af en grundlæggende fælles forståelse, som alle de her forskellige bøger, alle de her forskellige websites, alle de her forskellige informationer, der kommer ud, hvis man går dem igennem og kigger efter, så er der nogle fælles træk ved dem. Der er meget, de er enige om, og der er mange elementer af det kosmiske verdensbillede, som indgår i den forståelse. Og nu har jeg taget nogle punkter med, og så kan vi jo prøve at kigge på det, men gerne I kigge kritisk på det og se, om der er nogen af dem, I er uenige, eller I mener, der er noget, der mangler. Men det var sådan lidt mit hurtige take på det her. Det kom meget hurtigt, og så skrev jeg det ned. Så hvis man skal prøve at se på nogle af de karakteristiske træk, som går igen i det, der er formidlet, nu taler om alle de her litteratur, der kom før, og ikke har noget med, ikke kom før, men altså, som ikke har noget med Martinus at gøre, men som er kommet på eget initiativ og andre kanaler, så har jeg lige nogle punkter her. Der findes én Gud, og det kalder man så noget forskelligt, fordi man nødvendigt blandt sammen med de traditionelle religioner, de dogmatiske religioner, så man kalder det nogle gange Gud, man kalder det også nogle gange kilden, eller på engelsk the source, eller universet, eller skaberen. Der findes sikkert også andre udtryk. Men det mener man. Og så er vi alle ét. Vi er adskilt fra Gud, vi er en del af Gud, og det gælder både dyr, mennesker, planter og mineraler. Og der findes et forsyn i form af højt udviklede væsener, og dem kan man kalde noget forskelligt. Man kalder dem mestre, guides, eller guider og engle, og sikkert også andre navne. Det er jo det, vi kan komme på. Og disse højt udviklede væsener vil på et tidspunkt vise sig mere tydeligt for os,
og de vil indgå et bevidst samarbejde med os og hjælpe os i omstillingsprocessen. Der står man taler meget om, i og med at jorden hæver sig op til et højere bevidsthedsniveau, så vil vi også blive hævet op til et højere bevidsthedsniveau. Vores bevidsthedsmæssige vibration vil stige, og i takt med at det gør det, der vil vi være i stand til at komme på et plan, hvor vi begynder at kommunikere mere bevidst med de her væsener. Og de her væsener vil så hjælpe os og guide os i den her. Det er en del af den forklaring, der indgår hos rigtig mange af de her, der formidler det nye verdensbillede, det kosmiske verdensbillede, på deres egen måde. Og mennesker befinder sig på et højst forskelligt udviklingstrin, og derfor er deres modtagelighed for det her nye også forskelligt. Så det er noget andet, at mennesker, der er ikke nogen mennesker, der er udenfor, alle mennesker er med, men de er med på forskellige niveauer, selv dem, der ikke er med, eller føler, de ikke er med og går imod, de er også med. Og det er lidelseserfaringerne, der udvikler os. Alt tjener et formål, inden det skal til felt. Og mennesket, der udvikler sig, det er også med, altså en eller anden form for fornemmelse af, at det feminine og det maskuline, det skal forenes bedre i de enkelte mennesker. Hos kvinderne er det den maskuline pol, der skal udvikle sig, og hos manden naturligvis den feminine pol. Og udviklingen indebærer, at bevidstheden hæves til en højere frekvens. Og man taler om opvågning, awakening, til en ny virkelighed. Det sker gradvist, men ofte initieret af en særlig begivenhed, så f.eks. det kan være en eksistentiel krise, en spontan mystisk, såkaldt mystisk oplevelse, eller måske en nærværsoplevelse. Og udviklingen sigter mod, at den enkelte forbinder sig med sit højere selv, og derved uden om ydre autoriteter oplever sandheden indfra. Det er rigtig vigtigt. Det er også et meget genkommende tema, at man bliver sin egen autoritet, fordi man begynder at opleve sandheden indfra. Alle religioner indeholder brudstykker af sandheden, men ingen religion har hele sandheden. Ingen er fortabt, det gjorde jeg så flere nu før, eller omfatter Guds ubetingede kærlighed, og alle vil udvikle kærlighed i sit eget indre og blive en del af den nye verdenskultur. Er nogen, der har en kommentar? Nogen kommentar til det? Ikke umiddelbart. Vi kan tage spørgsmål og dialog bagefter. Så. Og så, når I kigger de her punkter igennem, så kan I godt se, at der er ret mange af de her punkter, som har en god harmoni med det kosmiske verdensbillede, sådan som man tilskriver det. Men samtidig med, at den her viden findes og er beskrevet rundt omkring, så er det jo også vigtigt at gøre sig klar, at den kommer primært ved hjælp af kanaliseringer eller eventuelt downloads, og at det er nedtransformeret. Det er nedtransformeret information, der kommer fra højere udviklede væsener. Og det kan være de her højudviklede væsener, det kan være opvækket vest, og det kan være højudviklede fra andre kloder eller engle. Og der kan også være tale om nærhedsoplevelser, hvor guider på højudviklede væsener, de informerer de midlertidigt afdøde om forskellige, såkaldt afdøde, ikke? Om forskellige sammenhænge og dynamikker. Og det betyder jo, at den viden, der formidles, og det er jo vigtigt at gøre sig klart, at den er på anden hånd. Der er ikke så meget, som Martin sagde, om en selvstændig intuitiv skuen af de evige principper, men en videreformidling eller genfortælling af højere udviklede væseners forklaring. Og der er en problematik forbundet med det, fordi det er klart, når et lavere udviklet væsen viderebringer, hvad et højere udviklet væsen har formidlet, så kan der snige sig fejl og unøjagtigheder. Og dertil kommer, at det relativt lavere bevidsthedsniveau hos den modtagende part betyder, at der uundgåeligt vil være begrænsninger i den viden, der kan formidles. Man kan ikke formidle en viden, som ikke kan kaperes. Og så skal man selvfølgelig også være opmærksom på, at der på det åndelige plan også findes mørke kræfter, og de er i stand til at bedrage f.eks. medier, som de udvælger til at tro, at de repræsenterer lyset. Det er ikke alt, hvad der udgiver sig for at repræsentere lyset, man faktisk gør det. Så når man går i krig med alle de her ting, der findes, og man kan søge frem, så stiller det store krav til den kritiske sans.
så man forholder sig kritisk og vurderer de forskellige oplysninger. De mennesker, der holder foredrag og giver interviews og viderebringer, skriver bøger osv. omkring den nye tid, de er selvfølgelig dybt interesserede i de emner, som de taler om. Og de er også ofte værdifulde selvoplevelser og erfaringer, som de deler ud af. Men det betyder jo ikke, at de er eksperter i kosmisk videnskab. De er selv under uddannelse, og de er i færd med at tilegne sig det nye, samtidig med, at de instruerer andre i det. Det er ikke noget forkert i, men man skal bare gøre sig klar, at der findes den begrænsning. Og det samme gælder jo også, når I læser, hvad andre har skrevet, f.eks. om det tredje testamente, eller som her, hvor jeg holder foredrag. Det er også spændende om, og der kan indsnige sig fejl i, hvad der skrives og bliver sagt. Hvis man samlet skal vurdere den information, der viderebringes via bøger, kurser og videoplatformer osv., osv., så er det tydeligt, også, at der er kommercielle interesser involveret. Overskrifter og omtaler, de bliver mange gange formuleret med et anstrøget noget sensationelt for at vække opmærksomhed, og for dermed at få kliks og likes og køb. Når det er sagt, og det fremgår også den liste, jeg har vist, så er der rigtig mange værdifulde oplysninger om det nye verdensbillede, der med stigende intensitet kommer frem i de her år. Og det er, synes, det er min vurdering helt klart, at det er et tegn på den kærlige vejledning, der konstant omgiver os, og som vi kan tage imod, hvis vi er åbne over for det. Og jo da især også for de mennesker, der ikke i forvejen kender til det tredje testamente, det er det en uvurderlig hjælp til at forstå den bevidsthedsmæssige transformation, som vi er på vej ind i. Og det får mig også til at sige, at samlet set, så er der tale om værdifuld vejledning. Og at den information, der kommer frem, helt klart er med til at berede jordbunden, for at det tredje testamente kan blive kendt og udbredt. Så hvis vi vender os igen mod det tredje testamente, så når vi vurderer det tredje testamente på baggrund af, hvad der her er sagt, så tænker jeg, at vi må være rigtig glade for, at verdens genløsning har sendt Martinus. Fordi hos Martinus der er verdensbilledet jo ikke givet kanaliseret eller ved downloads eller i brudstykker. Han er suveræn sin egen kilde. Han oplever verdensaltets bærende struktur og funktionsmåde ved selvsyn. Og han formidler verdensbilledet uforfalsket i sin renest mulige form. Og det gør han 100% uenødigt. Hvilket selvfølgelig er det samme som at sige, at han gør det 100% næstekærligt. På den måde er Martinus' formidling af det evige verdensbillede helt enestående. Det er helt og aldeles befriet fra kommercielle hensyn og interesser. Det er kærlighedsvidenskab i den renest mulige form, og som solen skinner og vil i stigende grad skinne på alt og alle. Og indtil nu er det faktisk kun, er det kun Martinus, der har manifesteret det kosmiske verdensbillede i absolut rent kultur- og samfundsvidenskab. Og det var hans vurdering, at der heller ikke vil komme en anden forløb. Han siger til et rådsmøde, altså til den daværende bestyrelse af Martinus Institut, havde møde, der talte han meget om de her ting, og der sagde han, der er ikke magens værk. Det er det eneste værk, der eksisterer og giver også et forløb. Det er Bibelen, der er færdiggjort, den hellige ånd, som Kristus har bebudt. Så med de kosmiske analyser, så vil det være, det tredje testamente vil komme til at stå som værket, der grundlægger åndsvidenskaben på jorden som en egentlig videnskab. Det mener jeg ikke, at det er tvivl om. Og om det siger Martinus. Kristi genkomst er ikke, at man ser Kristus. Det er, at man ser den nye verdensimpuls. Kristi genkomst bliver altså en verdensvidenskab. Det bliver ikke nogen religion. Menneskene får ikke mere nogen religion. Det bliver den virkelige videnskab. Mennesker i dag vil nok grine og pege fingre af det, men de kan ikke komme frem i videnskab, uden de skal igennem mine kosmiske analyser.
Så på det punkt er man tit helt klar. Altså vi kan ikke udvikle os frem til det stadie, vi skal på jorden, uden vi kommer igennem hans analyser. Hvor er det fra, Jes? Det du læser det? Hvad? Det du lige har læst, hvor er det fra? Det er også fra et rådsmøde. Okay. Det er også fra et rådsmøde. Så når man sammenligner med andre, der er mere eller mindre rent formidler det kosmiske verdensbillede, så må man sige, at ja, det er så et tillæg, jeg vil sige, at så må man sige, at der også virkelig er en høj energi i Martinus' tekster. Teksterne formidler ikke kun, hvad de rummer rent sprogligt. Det vigtigste står ofte mellem linjerne, og de er båret af en intuitionsenergi, som har en utrolig høj vibration. De er, som Martinus siger, den hellige ånd. Fra start til slut er værket båret af den ånd, og det betyder, at man ved at læse det tredje testamente kommer i kontakt og begynder at korrespondere med den hellige ånd på en måde, der er helt enestående i verdenslitteraturen. Ja. Ja. Så er det så, kan man begynde at spørge på baggrund af det her sagt, så begynder at spørge, interesserer sig for hvem, hvor mange interesserer sig for det her. Altså hvor mange er overhovedet vågne på den måde, at de begynder at interessere sig for de her ting. Og der kan man så, i hvert fald som start, der kan man så skille mellem fire bevidsthedsniveauer. Så det første bevidsthedsniveau er, at bevidsthed korresponderer med kulturens almene bevidsthed. Og det niveau repræsenteres ved de mennesker, der bevidsthedsmæssigt lever inden for de rammer, kulturen udstikker. Og det gælder deres primære orientering af religiøs, politisk, videnskabelig, forretningsmæssigt eller andet. Bevidsthedsmæssigt befinder de sig i en form for søvn, hvor de følger flokkens normer og anvisninger. Så kommer det andet niveau, som er den bevidsthed, der under opvågning. Og den repræsenterer sig de mennesker, der stiller fundamentale spørgsmål, og som begynder at tvivle på de overleverede værdier. De oplever et glimt, at tilværelsen er anderledes, end hvad man almindeligvis som en selvfølge går ud fra. Den er større og dybere og meget mere forundrende. Og så det tredje niveau, er jeg beskrevet som mennesker, der har en mission i kontakt med den opvågne bevidsthed. Og det er mennesker, der ikke længere primært motiveres af ydre faktorer og traditionelle målsætninger, som f.eks. det at stifte familie, gøre karriere eller sikre sig bedst muligt økonomisk. De begynder at føle en stærk forbundethed med naturen og med verdensalvet. De oplever, at der er en guddommelig mening med alt, og de orienterer sig mod nye mål, hvor de integrerer den nye verdensopfattelse, som er begyndt at vågne i dem med deres daglige virke. Og det er om de mennesker, der Martinus skriver, skal du se her. Mine ord er til de væsener, som ønsker at uddanne sig til at være de højeste redskaber på fuld ende, hvor udfoldelse af visdom og kærlighed og ønsker at være med til at gøre Guds rige eller det rigtige menneskerige til en kendsgerning på jorden. Så det er jo et vidunderligt mål, man kan sætte sig og være med til at gøre Guds rige eller det rigtige menneskerige til en kendsgerning på jorden. Så det fjerde niveau, det indtræder, når man oplever at være et med alt. Og man opnår en indre forståelse af altings forbundethed, og at alle levende væsener er en del af en og samme altomfattende bevidsthed. Og den oplevelse, den kan ske på et øjeblik, men den er jo ikke permanent for mennesker på jorden endnu. Men den har ofte en livsforandrende effekt på de mennesker, der oplever den. Og det er jo det, Martinus betegner som kosmisk glimt. Pludselig oplever man sin egen udødelighed og forbundet med althed som en vidsthed i en selv. Altså ikke noget, man har læst op, ikke noget, man sådan fornemmer og føler, men noget, man virkelig ved. Det er sådan, det er. Det kan man aldrig slippe ud. Det er en erkendelse. Det er en erkendelse. Den kan ikke slippe. Den er der. Jeg har ikke kunne finde nogen. Hvis der er nogen af jer, der kender det, så vil jeg gerne vide det. Jeg har ikke kunne finde nogen statistiske opgørelser, der viser, hvor mange mennesker, der befinder sig på de forskellige niveauer. men et forsigtigt bud, når jeg sådan kigger rundt omkring,
og ser dem der våger penslen og udtaler sig, så virker det som om, at måske 5% af jordens befolkning befinder sig over niveau 1. Det er lidt. Det er lidt. Men det vil ændre sig. Og det vil ændre sig i kommende år, det er allerede under ændring. Så de her tal, de ser anderledes ud, at de tal kan blive vurderet at være anderledes om bare 2-3 år. Fordi man kan forestille sig, at der med udbredelse af det her kosmiske verdensbillede at tale om, hvad man inden for matematikken kalder en logistisk vækstkurve. Det lyder kompliceret, men det er egentlig ikke nok. Skal I se? Der har I et eksempel på en logistisk vækstkurve. Så den er karakteriseret ved en meget, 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 meget svag vækst her i starten. Ikke? Meget, meget svag. Og så går det stærkt, så bliver det nærmest en eksponentiel vækst, og så flader det ud fra oven. Og det bliver selvfølgelig ud, når alle kender det godt, som skal være. Så det er, at vi står i sådan en anden form for, altså det er i hvert fald det, der er budet, ikke? Det er, at vi står i en anden form for take-off-fase, hvor den her eksponentielle vækst, den kan komme hurtigere, end vi måske regner med. Og det svarer også fint til, hvad Martinus sagde til sin 87 års fødselsdagstale, hvor han sagde, at der er millioner af mennesker, der er blevet materialister, men det betyder ikke, at disse millioner er inhumane. De kan udmærket være humane. De står på visse trin, hvor de har passeret de mørke stadier, hvor man i den grad myrder og dræber. De kan godt have mindre fejl, og ikke være helt færdige og fuldkommen, men det store mørke stadium med at henrette og med at dræbe, myrde og torturere andre, er der mange materialister, der er færdige med. Så de mennesker, det er jo typisk de mennesker, der befinder sig, hvis vi går tilbage her, ikke? Så er det typisk de mennesker, der finder sig i slutningen af det første punkt. Og det er dem, der bliver modtagelige for de kosmiske analyser. Og om det siger han. Når nu tingene snart kommer ud og bliver frigivet af forsynet, og det er jo hans værk, han mener at komme ud og blive frigivet af forsynet, hvilket det jo ikke er nu. Det skal lige være opmærksom på. Det tredje testament er ikke kommet ud. Det kommer også tilbage til. Men det er det ikke. Men når det bliver det, så vil det være tusind eller måske millioner af humane mennesker med en begyndende kærlighedsevne eller begyndende alkærlighed, som med det samme vil blive tilhængere af de kosmiske. At de vil se, intuitivt vil se, at det er rigtigt. Det er ikke noget med, at en masse mennesker skal ud og overvise dem om det. De skal ud og informere om det, og når de bliver informeret, så vil de se, om det passer. Altså det er som de andre ved, ikke? Jeg tænker ikke, at der er mange af os, der har været i en lang diskussion med Martinus. Så først vi ser analyserne, og først lige har læst dem, og lige fattet dem, ikke? Også så siger vi, aha, nå ja, det er sådan, det er. Ikke? Og sådan vil det også være for dem. Og så skriver han videre, altså siger han videre i den her tale, de vil blive en magtfaktor, og verden vil så meget lettere kunne dannes om. Så det er det, vi står overfor, så kan vi altid diskutere, hvornår det kommer. Men det er det, vi står overfor, at der kommer et gennembrud på et tidspunkt, og det vil være en magtfaktor, der vil gøre den her omstillingsproces til den nye tid lettere. Så det er jo, altså sagen er jo, og det må vi jo så sige, at det tredje testament er ikke rigtig den frigivet, og det spiller ikke nogen særlig rolle i den større offentlighed. Det er sådan en. Og hvis det forsøger at komme frem, så forsøger man at holde det dyste ned, ikke? Altså, så siger man et eller andet om, en præst siger et eller andet om, det med, at det er jo et barbarisk verdensbillede, fordi at hvis man dør i en ung alder, så er det ens egen skyld. Det er sådan, altså, der kommer alle mulige mærkelige argumenter, det kan vi jo tale videre om i morgen, ikke? Men der kommer rigtig mange mærkelige argumenter, hvor man ligesom forsøger at nedgøre det, eller blive færdig med det hurtigt, som ikke skal beskæftes. Det er alt. Ja, hvorfor du er A, B, C og X og alt det der fra? Ja, det er matematik. Det behøver ikke at beskæftige os med. Det, der er vigtigt, det er kurven. Ja, men alligevel. Det skal vi ikke ind i. Det, pointen er, at der kommer sådan en ting op, og så kommer der en hurtig vækst, ikke? Og så kommer der en flad ud. Den betyder kun, at vi har lagt det sådan. Men det der er pointen, det er, at der vil komme en brat vækst, når det bryder igennem. Jeg tænker, det er det. Det er det, der er min formål med det.
Så det, vi må forestille os, det er, at det tredje segment faktisk skal virke som en kryds... hvad kalder man det? Man kalder det en... katalysator for udviklingen, når vi kommer dertil. Og jeg ved ikke om jeg har brug for en pause, eller vi har brug for nogle spørgsmål nu. Det har været skrevet her, det kunne vi tage ind, hvis stemningen er for det. Jeg har et spørgsmål, fordi jeg går og bilder mig ind, at jeg har forstået sådan fra Martinus, at det ikke er alt afgørende at gå igennem analysen, fordi at livet jo, i stedet som man har tid nok skal fortælle de store livets love. Men det, ud fra det citat, du lige kom med der, så lyder det som om, at der er ingen vej uden op. Ja. Det var et spørgsmål, ja. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er, vi fik ikke behandlet vores studiegruppe. Vi havde faktisk tænkt, at vi kunne have vendt det der, fordi en af de ting, Martinus sagde, til foredrag, der er op til, at man kunne få den der opfattelse af, at man ikke behøver det. Men det Martinus siger jo, altså det er rigtigt. Martinus siger, at selvom han aldrig har manifesteret sit verdensbillede, men menneskeheden alligevel er kommet frem til det. Katrine, vil du have et svar på det? Nej, men altså, formålet er jo, at vi skal udvikle vores humane evne. Ja. Og det er jo nogen, der læser i bøgerne. Ja. Og taler om humane evne, uden egentlig at have levet det, at have forstået den humane evne. Ja. Så dem, der ikke studerer i bøgerne nu her, de kan måske ved at høre nogle foredrag og sige, den her kurve op, hvor jo mod andre, der går og læser og studerer, måske lærer lidt langsommere. Mm. Det var ligesom jeg fortalte om at komme igennem, skal have silden, ikke også? Nogen vil bare sige fuh igennem, og andre vil det tage længere tid. Mm. Og det kan vi ikke vurdere. Og det er også lige meget, fordi vi kommer jo til det sted, vi skal. Ja. Martinus i Grandkursus, der taler Martinus om, tak, fint, det er rigtigt. Så i Grandkursus, der taler Martinus om, at årstiderne, altså han taler om årstiderne, han taler om døgnets kredsløb, han taler om årstiderne, han taler om vores livskredsløb, altså vores kredsløb som her på jorden, som børn og unge og voksne og gamle. Altså, det kredsløb i sig selv ville overbevise menneskeheden, selvom han ikke havde manifesteret sit værk, så ville det overbevise menneskeheden om de kosmiske analyser. Vi kan komme til dødeligheden, vi kan komme frem til analyserne af os selv. Men det, der er min pointe, det er, og det er også, tror jeg også, at Martinus pointe, det mener jeg også, han stod i sted, at hvis vi ikke havde fået den hjælp, så ville det bare så meget, meget længere tid. Ja. Vi skulle igennem mange flere krige, det ville være meget mere hårdt for os. Så Martinus, han hjælper os med at få de erfaringer frem, der understøtter os, eksponere de erfaringer, vi har i os selv, der understøtter hans verdensbillede, så vi kan komme ind i det her verdensbillede. Og så kan vi sige, at det der spørgsmål, skal man så virkelig sætte sig ned og læse analyserne for at forstå analyserne? Jamen, der kan jo godt være nogen, der forstår analyserne, uden måske at have læst det, men det er jo alligevel de analyser, der skal bruges. Så jeg ved ikke, om Martinus mener, at alle skal læse alle analyser, men de skal... du kommer ikke igennem noget som helst, du kommer ikke nogen steder hen, medmindre du følger analyserne. Så kommer du ikke ind i en ny verdenskultur. Du kan ikke få bygget den op. Ja, nej, det er i forbindelse med det, du siger. Jeg voksede op i en lille landsby, og der var en land på kone. Lige lidt højere. Jeg voksede op i en lille landsby, og der var en kone, en landmandskone, der hed Alma. Ja. Og jeg betragte hende som højt udviklet. Ja. Ved hendes begravelse, så var der mange, der græd. Det har jeg aldrig set før. Og et lille sjovt eksempel på det. Min far og jeg har besøgt til en gang i eftermiddag, da jeg kom derover, så var de landsbykonerne samlet til at spille kort, som de plejede en gang imellem. Og vi kom lige i kaffepausen, og så gik sladet. Har du hørt? Åh ja, det var frygteligt. Ja, og så, og så, og så. Alma sagde ingenting. Til sidst sagde hun noget, og det var, det kan godt være, det er reelle, hvad I siger. Det kan være, det A er reelle, hvad I siger. Men skal du nu ikke komme til at spille kort? Ja. Det er rigtigt. Der er mennesker, der kan have nyserne i sig, uden at læse bøger. Det er der. Ja.
Ja. Jamen jeg havde en, fordi det er min opfattelse, fordi dem der går forrest og får kosmisk bevidsthed, vil trække de andre med. Men det er jo de evige gyldige livslov, så ingen kommer udenom dem, men de bør ikke studere dem. Men det var en skam, du ikke lige fik den af, for jeg ville godt have haft et billede af det, for jeg synes, det var et rigtig flot citat, jo. Men nå, ja, okay. Nej, det ja. Havde du ikke, jo. Nej, jeg havde ikke. Men så kunne man altid diskutere ordlyd, men jeg mener det samme. Ja. Det næste var, den allerførste slice, du viste. Ja. Har du den artikel, kommer han mere ind i, hvad han mener med at blive slynget ind i en højere bevidsthed? Er det metaforisk, eller er det reelt? For der var ikke noget i anførselstegn. Som om kloden virkelig bliver slynget med en. Jeg er bare nysgerrig, for impulsen kommer, og der kommer flere jo. Jeg tror, det er en metafor, ikke? Altså, det er for mig, sådan som jeg opfatter det, så er det simpelthen, der sker den her hævning af frekvens. Men det var bare, fordi du ikke anførte sig. Det kunne bare være, at den lige fik en tur. Ja. Det hele kører jo hele tiden. Nej, nej, det gør den ikke. Nej, det gør den ikke. Altså, klodens rotation omkring solen og så videre, og sin egen akse, ikke? Det er... Jo, men det hele roterer jo. Men vi er enige så er det en impuls, der kommer fra Mælkevejen, der hæver fra grænsen. Ja, præcis. Ja. Sådan forstår jeg dig. Ja. Tak. Ja. Vinder. Jeg har lige noget, jeg gerne vil dele. Det kan jeg ikke lade være med. Men jeg går til noget kursus, og så til Sofi. Og så er der en af mine medkursister, som siger, det er altså underligt. For jo mere jeg studerer, jo mere ved mine børn. Og jeg fortæller ikke noget derhjemme. Men der kan komme nogle episoder, og så tænker jeg, det er da godt nok mærkeligt. Det må da være fantastisk at have det sådan. Og så på et tidspunkt, så en af mine drenge får en krise. Og de gider, altså jeg kan høre på det der, jeg tror på, og alt det der, og jeg er sådan lidt mærkelig. Men jeg siger nogle gange, jamen, du er jo ikke meget anderledes end mig, fordi æblet falder ikke langt fra stammen. Og så på et tidspunkt, så ser jeg noget af det, han studerer. Og så tænker jeg, der er han ved at være. Så det, at vi studerer, det har nok også noget med frekvensen at gøre, som Jørgen siger. Det hæver bare nogle andre med, og de ved ikke, hvor de får det fra. De har det bare med sig. Og det synes jeg, det er helt vildt fantastisk. Ja. Alt er energi. Ja. Ja. Og også en anden ting, at der er mange, når man læser om kunstnere, og det kan være musikere og forfattere, så er der jo rigtig mange, der har en spirituel opfattelse af tingene. Ja. Og de er jo også med til at inspirere sig alle sammen. Ja. Og det er rigtigt, ja. Og der kan man sige, at de der opfattelser, de har ligesom levet lidt som nogle særopfattelser, som jo inspirerer sig andre, ikke? Men nu får de jo helt andet vægt, fordi de har det her, det her verdensbillede til at bakke dem op. Ja. Ja, andre ting? Spørgsmål? Ja, forlåte. Hvis man er meget optaget af rotten, så er der ens op til flere, små klip af ham på YouTube, hvor han underviser i det, der hedder TED. Okay. Hvad står det? Kan du huske, hvad det står for? Ja, noget med education og så videre. Ja, ja. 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 Det er godt. Der har jeg set ham også. Ja. Han taler i den grad frygtende for, at der ikke er nok. Ja. Folk var jo så bekymret for, at vi blev så mange, og der var bare ikke nok til os alle sammen. Ja. Det mener han helt i jorden. Ja. Godt, godt sit. Jeg vil prøve at se det i hvert fald. Jeg har ikke set ham i YouTube, jeg må læse bogen. Ja, men altså, det er nemt, for man ryger bare ind, og så spørger man, og så kommer man. Ja. Jeg har set tre. Ja. Ja. Ja, det kan godt være, at du ikke kan uddybe mere, men så må du bare gerne gentage det her med, at det tredje segment ikke er frigivet. Det er sådan set noget, jeg er enig i, men jeg kan godt lige måske få nogle argumenter for det, eller hvad der ligesom skal til for, at det bliver frigivet. Altså, det jeg mener med, at det ikke er frigivet, det er, at det ikke spiller nogen rolle i den offentlige debat. Altså, det spiller ikke nogen rolle i offentligheden. Man kan ikke referere til tredje segment og så have en reference, fordi det er aldrig kommet frem i offentligheden, som det værk det er. Det er ligesom, hver gang jeg ligesom tippet lidt op, så bliver det mand i jorden, så bliver gjort grin med det, og så er det væk igen. Så det er ligesom, så det har ikke gennembrudt den der membran, der er mellem værket, og så den offentlighed, hvor det bliver kendt, og hvor folk
ved, at det findes, og det er noget, man kan eller bør, eller hvad man nu forholder sig til. Okay, altså, det spiller en faktor. Ja, og det kan jeg genkende, det du siger. Jeg vil så også høre, om også du mener, om det er gjort tilgængeligt. Fordi det kan der også ligge i, altså den ikke er tilgængelig, det tredje testament. Bøgerne er jo tilgængelige. Ikke, hvis du spørger mig. Jeg har blivet hyret bare altså, med at skaffe det tredje testament. Der er noget, der ligner, og der er noget... Jeg kan simpelthen ikke skaffe det hverken gennem bibliotek, eller instituttet, eller nogen steder på nettet. Det, jeg har brug for at komplet kunne sige, at jeg har det tredje testament tilgængeligt. Men det er fordi, du tænker på, at du vil have det i den oprindelige... Originalen. Er det? Jeg vil have det der, jeg kalder det tredje testament. Ja. Det gør det ligner nej. Og det er det, som Martinus udgav, ikke? Mens han levede. Det er det, du tænker på. Ja. Og det sådan, så i 2024 kan jeg ikke. Der er det ikke tilgængeligt for mig. Nej. Var det måske dengang, men det er ikke nu. Men det er ikke det. Altså, det er den problematik. Det er, ja, okay. Det er ikke det, jeg sagde. Det er ikke det, du. Ja, men det var det, jeg lige skulle. Ja. Men det er jo, jeg er ikke uenig. Altså. Men Men det er jo ligesom vegetarismen, jo. Det var jo også lagt lov på. Det var jo også, det blev også negligeret. Altså. Men lige pludselig nu er det kommet op, fordi det er moderne. Ja, ja, men det kommer op. Ja. Det er jo det samme, og det er det samme med det tredje testament, der var også kommet. Og det er jo også interessant, du siger, ikke? Fordi der vil være ting, altså hvis man går ind og analyserer nærmere på det her, så vil det være fænomener, man kunne sammenligne med. Hvordan var det, og hvad skulle der til, og hvorfor blev det lige pludselig kommet i få, eller hvorfor blev det i orden, ikke, at være vegetar? Altså der skal meget inkarneret kødspiser i dag, har jeg indtryk af, til at gøre grin med, at man er vegetar. Nej, det skal jeg stadig. Jeg kom til at tænke på, om der ikke er de der faser med, når der er noget nyt i vores liv, som dem vi nu er engang, kommer ud i samfundet med familie eller venner eller hvad, at det først bliver, så bliver det latterligt gjort. Ja. Der er nogle stadier, jeg ikke kan huske rækkefølgen i, og så bliver det modnet lidt, og så bliver det accepteret, og så bliver det respekteret. Jeg ved ikke, om det lige er i den rækkefølge. Det er rigtigt. Jeg tror, det er jo Schopenhauer, der siger, at enhver ny sandhed, den bliver først latterligt gjort godt og grundigt, ja. Så bliver den stærkt modarbejdet, og på step 3, det er, det vidste vi jo alle sammen fra begyndelsen. Og det er jo det samme, vi kan tage det med yoga. Ja. Jeres tante der, som skal begraves på 102, hun var den ene af de første, der dyrte yoga i Danmark i 50'erne. Der var det så hemmeligt, så de måtte ikke tale om det nede ved bageren. Fordi det var tys og nærmest tabu. I dag laver alle jo yoga. Ja. Du kan åbne alle damebladene, alle laver yoga. Ja. Ja. Så det er bare blevet for det almindelige i dag, og dengang var det tabu. Ja. På 50 år. Ja. Det er bare en... Så der er nogle bevidsthedsting, ja. Som sker ret hurtigt. Også noget, jeg selv har været meget forbløft over, det var, hvor hurtigt, at det blev... at man begyndte at tage afstand på rygning, og hvor mange, der holdt op med at ryge. Altså over en ganske få år. Nå ja. Det er vildt. Ja. Nå, det bliver spændende at se, om pilene snart peger her i arbejde. Det er der snakket en del om al den tumult, der nu er i Østen. Og jeg har på fornemmelsen, at der sker noget stort inden ret længe. Hvor der virkelig kommer et spark på den kurve, det. Hvornår er det, vi skal være færdige? Klokken 4, er det? Er det klokken 4? Ja. Vi skal være færdige halv. Om 12 minutter, hvis. Hvis det er halv 4, så er det om... Nå, undskyld, klokken 4. Undskyld, klokken 4 om 40 minutter. Okay, godt. 35 minutter. Fortsætter. Ja, så meget er der heller ikke. Men lad os bare tage det sidste, ikke? Så kan vi fortsætte med at snakke. Så det er jo den situation, vi er nu, hvor der er de her to forskellige virkelighedsopfattelser, som eksisterer side om side. Hvor den ene virkelighedsopfattelse selvfølgelig er den, der er dominerende, og det er den, der har magt i samfundet. Og det er den, der skaber det, Martinus på et tidspunkt i en samtale med Erik Gerner Blasom, som var sekretær på det tidspunkt, betegnede som kærlighedens koncentrationslejr. Og med det mente Martinus jo, at kærligheden, den bliver kvalt og meget svært ved at gøre sig gældende i verden, sådan den kan se ud. Det skal man hele tiden tænke på, at de systemer, vi har, de frigør ikke den kærlighed, som mennesker virkelig har i sig, og som de egentlig længes efter at få udfoldet. Fordi de modarbejder dem.
Og så er der en anden virkelighedsopfattelse, der er ved at bryde igennem. Og der taler man også, når man kigger på nettet og læser bøgerne og sådan noget, der taler man rigtig meget om den store forandring, eller det, der på engelsk hedder The Great Shift. Og det, som indvarsler, altså det bliver det der skift, der vil komme, som så vil indvarsle, at det kosmiske verdensbillede i de kommende år og hundreder vil tage over. Og til sidst selvfølgelig bliver accepteret som det eneste sande og dermed virkelige verdensbillede. Så det vi ser lige nu, det er jo, at de gamle profetier går i opfyldelse. Og dem har der været rigtig mange af, og dem kunne man gå dybere ned i. Nogle af dem har været spot on, og nogle af dem har været helt ved siden af. Men den profeti, som Martinus bekræfter med sit forfatterskab, det er jo et kristelig profeti om sin genkomst. Og kristelig profeti handler jo ikke om, at Kristus skal komme igen som en person, men at den hellige ånd, eller den kosmiske bevidsthed, skal holde sit indtog på jorden. Og det knytter Martinus an til flere steder, hvor han knytter an til det her citat fra jo hans evangeliet, hvor Jesus siger til sine disciple, jeg har endnu meget at sige eder, men I kunne ikke bære det, nu skal der stå. Men når han, sandhedens ånd, kommer, skal han vejlede eder til hele sandheden, så han skal ikke tale af sig selv, men hvad som helst han hører, skal han tale, og de kommende ting skal han forkynde eder. Jeg kommer med en kommentar her. Ja. Ja, fordi min oplevelse er, og det har jeg hørt flere steder fra også, at når Kristus genkomst til jorden er, når Kristus implanterer sig i hver eneste menneske. Ja. Men det er rigtigt. Det er rigtigt. Og det skriver, det bekræfter Martinus også. Altså Kristi genkomst, det er Kristi fødsel i hver eneste menneske. Ja. Men det man må sige, det er med udgivelsen af det tredje testamente, da den hellige ånd, eller den kosmiske bevidsthed, den kom til jorden i teoretisk form. Mm-hmm. Yes. Så der kan man skelne, ikke også, på den måde. Og det betyder så, at i og med, at det tredje testamente er kommet til jorden i teoretisk form, kan hver menneske udvikle sig til at få kosmisk bevidsthed her. Nu kommer der også en kommentar til din kommentar, Jens Erik. Fordi tidligere, det gør man tilsat opmærksom på nogle, et par steder i hvert fald, at der var det sådan, at når man kom frem til de sidste stadier, altså vi havde den her fjertrins bevidsthedsudvikling, når man kom frem mod, altså var inde i det fjerde bevidsthedsstadium, så kunne man ikke komme videre på jorden. Så var man nødt til at inkarnere på andre kloder, så man kunne få de her verdensbillede, altså Martinus kosmiske verdensbillede i teoretisk form, for at kunne forberede sig selv til den nye fødsel, eller den store fødsel. Så for at få den store fødsel, det er jo ligesom, man skal forberede sig til andre ting, hvor godt skal man forberede sig. Man skal vide noget om, hvad man går ind til, man skal vide noget om, man skal få sætningerne for, at det kan gå godt, det kan blive en god og harmonisk proces, og så videre, det skal være i orden. Og det er simpelthen at stille bekendtskab med, at man skal sætte sig ind i det, og og det kan vi gøre nu. Så mennesker i dag kan mennesker på kosmisk bevidsthed op i jorden, fordi vi har det taget. Og som vi har set, så er der allerede nogen, der begyndt, det var det med de her stadier, der er allerede nogen, der begyndt at vågne, men der er også nogen, der stadigvæk sover ret. Og når nu vi ser på, hvordan tingene udfolder sig omkring os, og så hvordan de udfolder os for, også i de kommende år, så skal vi jo huske på, at de her naturkatastrofer og krige og alt det, der kommer, at det her sådan meget fuld og bravagtigt og virkelig også forfærdeligt at se på overvære, det er jo en slags alarmklokke, der skal vække dem, der sover dybt. For det er lidelserne, der modner os og åbner os for det nye verdensbillede. Og der skal vi også tænke på, at jordens befolkning er jo inde i en slags fødselsproces, som i virkeligheden er deres egen fødselsproces til den kosmiske bevidsthed, men så også er jordens fødselsproces til den kosmiske bevidsthed. Så jorden, som vores makrokosm, og sådan den, der overordnet på det makrokosmiske plan, bestemmer udviklingsgang og tempo. Så det er jordkloden, der tiltrækker de mikroindivider, der skal gennemføre forandringen. I forhold til jordens organisme fungerer jordmenneskene
som de hjerneceller, der skal realisere de sociale, politiske og økonomiske forandringer, der er nødvendige. Og det er åndelige væsener, der som jordklodens lyse skyldsengel understøtter og inspirerer de her jordmenneske hjerneceller til at udføre transformationen fra en samfundsmæssigt domineret af dyriske vaner og traditioner til en gennemført næstekærlig og human samfund. Så hvis vi så vender tilbage til det her med, at jorden skal slynges ind i en ny bane, så er alt det, der ikke er kærlighed, det må falde. Og der er det jo oplagt, at krigene, de må høre op. For hvis vi ser det fra jordens perspektiv, så befinder verden sig i en tilstand af permanent borgerkrig. Jorden er jo en klode. Og det er fuldstændig absurd, at jordens mikroorganisme skal stå ud i banen. Det er en form for borgerkrig i jordens, læge, i jordens organisme. Og det er ødelæggende for de mennesker, der bliver ramt, og det er ødelæggende for hele jordkloden, for det er ødelæggende for verdensøkonomien. Og i de sidste foredrag, der talte Martinus rigtig meget om den her kommende verdenskrig, eller kommende eventuelt verdenskrig. Og han sagde også, nå, nu havde jeg lige det der, det var jordkloden, det var bare lige det, som et levende væsen, ikke? Der siger Martinus, han kommer meget ind på det i foredragene, altså hvad der sker. Jeg synes, Martinus er meget opvagt på, det for Martinus at sige, hvad vi kan forvente, at vi er beredt og forstår betydningen af det, og ikke misforstår det. Men han sagde også om det til et af rådsmøderne, hvor han siger, ja, når nu den her store karmeudløsning, denne krig, der nu kommer, det bliver slemt, så mener jeg, at stormagterne bliver knust. USA, Rusland og Kina, de taber deres magt. Og det kan vi jo allerede se i dag, altså det er jo meget tydeligere i dag, end dengang Martinus sagde de her ting for i 1975, på de her knap 50 år, at vi kan se, at USA er i en proces, hvor det mister internt sin sammenhængskraft, og det er verdensdominans også for kraft. Og selvfølgelig på samme måde som Rusland, der med Sovjetunionens fald også har mistet sin magt. Nu forsøger Rusland så at genetablere noget af det tabte, men det er nok ikke store chancer for at lykkes. Og Martinus forklarede, jeg vil også være inde på tidligere, at han forklarede jo, at den afmagtsperiode, vi befinder os i, den er i virkeligheden en periode, der startede allerede i udbruddet af første verdenskrig. Og også han, som sagt, han kommer ind på, at der kommer flere verdenskrige, og det gør han blandt andet i sit allersidste offentlige foredrag, hvor han siger, dette Ragnarok, som vil komme, vil blive meget slemt på grund af menneskenes nyerhvervet intelligens. Og det er selvfølgelig alt den teknologi, der gør det her så meget mere forfærdeligt, end det ville være. Nu skal jeg ikke formørke verden for det, men det bliver en demonstration af alt det onde, af alt, der laver lidelse, smerte, elendighed, sørgmodighed, livslede, selvmord, had, hævn osv. Så Ragnaroks mission, det er at være en læreproces, der med meget stærke virkemidler instruerer mennesket i forskellen. Det er Ragnaroks mission. Og derfor vil det også for de mennesker, der har gennemlevet Ragnarok i tidligere liv, og som allerede i dag kan skelne, de vil ikke blive ramt af det her på nogen hård måde. Det var så lige lidt om krigene, og så talte vi jo meget i formiddags om, det var temaet i formiddags, det var hele det økonomiske system, og det er selvfølgelig også, det står selvfølgelig også for fald, fordi det er noget af det mest ødelæggende, der overhovedet findes. Og ja, det ved jeg ikke, jeg har et citat med fra Kulturens Skabelse, et citat, der ligger tæt op i de citater, måske også ordentligt vejen de citater, du har med indtil. Men jeg vil alligevel godt gentage det, fordi jeg synes, det er så vigtigt. Forretning er den moderne kulturs ny krigsskueplads. Her stjæles, prøves og plyndres i stor udstrækning med både myndigheders og borgers billigelse. Ja, dens udøver bliver ligefrem beundret og hædret. Men denne ødelæggende væremåde er umådeligt kamufleret.
og kan derfor foregå med samfundets billigelse. Det mest effektive våben i denne menneskenes skjul, krigsbrønd og kamp om magten eller goderne er som nævnt penge. Penge er intet mindre end den skjulte fronts atomvåben eller brintbombe. Men med dette våben udslettes normale livsmuligheder for millioner af mennesker verden over. Så det er også en del af opvågningen, det er, at mennesker vågner op til at forstå det her økonomiske system, som vi på en eller anden måde har lullet os ind i, at det er godt nok, altså hvor skidt det er. Altså, det er jo helt vildt, som den bevidsthedsændring bliver, når man opdager, hvor ødelæggende det her er. Ja. Så lidt omkring altså tidshorisonten for det her, at det har der været spekuleret meget i, altså både i Martinus-kredse og alle mulige andre kredse, og Martinus kom ikke med nogen detaljerede forudsigelser, og han kom heller ikke med nogen tidsangivelser. For det var, som han sagde et sted, ikke, han havde ikke ret til at spekulere i dato. Han kom dog med nogle udtalelser, især i sine sidste foredrag. Og her har jeg et eksempel på et foredrag, hans 87-års fødselsdagsdage fra 1977, hvor han siger, hvad var det med Hitlerkrigen? Det var jo dommedag. Og der kommer mere dommedag. Den er ikke så langt borte. Men i det næste århundrede vil det komme til at se helt anderledes ud. Der vil menneskene være travlt optaget af at skabe verden om. Stormagterne vil have mistet deres magt, og man vil forbyde krig. Den vil blive forbudt, når man bliver klar over det sindssyge krig. Forsvar og indgreb har ikke længere nogen ret til at være til. Men det der i det, hvis man siger noget her, det er den krig, der findes inde i vores hoveder. Det er den, der er den værste. Det er den, vi skal have udryddet i os selv. Ja. Før vi fik fat på hovedet, det her, det er rigtigt, tror jeg på. Det er rigtigt. Det er helt rigtigt. Men yes, det er ret interessant, for det er nu jo. Det er nu, ja. Det han skriver, det er nu. Det er også, det tænker jeg, det er der mange, der tænker i øjeblikket, at det er nu. Ja, sådan ser jeg det og mærker det, føler det med alt det, jeg hører og ser. Og... ja. Det er i hvert fald meget, meget tæt på. Ja. Men det er nu, har foregået i mange år, og det er ved at kulminere, men vi ser det bare ikke, og vi hører det ikke. Alt efter hvor vi er. For mange er bange for, at snart bliver smidt bomber over det hele, men det er i fuld sving, og vi er slut, set fra mit perspektiv, og hvad jeg ser i glaskuglen. Ja, ja. Så vi er meget nede tæt på, og det er fantastisk. Fantastisk. Men altså, men man kan sige, at det der jo, altså, når Martinus taler om de her ting, så er det jo virkelig ikke for at skabe frygt. Så det er for at forstå, hvad det er for en proces, krigen indgår i. Og det er også for at forstå, at vi behøver stadig at bekymre os. Vi behøver ikke at bekæmpe krigen, vi behøver bekæmpe forretningskulturen, fordi den bekæmper sig selv. Så det, vi skal koncentrere os om, det er de elementer, vi allerede nu kan begynde at skimte i den nye verdenskultur, som vi kan forbinde os med, og som vi ligesom kan være med til at bringe frem. Det er det perspektiv, vi skal med. Men det er jo rigtig vigtigt, at vi forstår de her ting, og vi forstår, hvor ødelæggende det er, og vi forstår, at det må gå under, at der er en grund til, at det går under, og det er godt, det går under. Og så også, og det er jo så i det her omkring krig, der er jo så, Martinus siger, i Skandinavien, men vi behøver ikke at være så bange her i Skandinavien, for her er luften den mest krigsfri, den kan være. Jeg ved ikke, hvad du har gjort. Men jeg tænkte også lige med det, du lige sagde tidligere, at som vi også har været inde på tidligere, med hensyn til vores tankeklima, at jeg tror også, at det har en rimelig vægt på hvad det er, vægtskole, hvad det er, de tænker stadig omkring krig, fordi at det måske ikke er kulmineret endnu med den krig, der kan være inde i os i den opgåning, der kommer og er kommet og fortsætter med at komme, men også for dem, der ikke er vågne endnu, at det bliver mere måske der krig er. Ja, men det tror jeg også, fordi jeg tror, altså lige øjeblikket også, der ligger der et frygtbart lige med. Vi kan se det omkring corona, vi kan se det omkring de her ting, der sker omkring Ukraine, ikke også? Altså alting er drevet af frygt, og der er ikke nogen, der har... I den der frygt, der forsvinder rationaliteten. Man har ikke brug nok på til, at man kan sætte sig ned og analysere tingene igennem og overbevise borgerne om, at man gør noget fornuftigt. Man reagerer i forhold til frygt. Og det er jo det samme, vi kan forestille os, der måske sker i den her forbindelse, ikke? At man bliver grebet af frygt. Og der er det her, at der har vi jo virkelig en...
et vældig redskab til at styre udenom den der frygt, fordi vi forstår, hvad det er, der sker. Altså, man kan selvfølgelig få frygt momentant, ikke også? Det tror jeg ikke, der er nogen mennesker, der kan sige sig selv fri for, men man kan det være med at lade sig drive med, ikke? Tænk på, hvor lidt der skal til, før at det at forsvare sig tapper over, og min forsvar bliver til vold overfor den anden. Ja. Det er så let, der skal til. Ja. Og så længe jeg rummer volden, bliver der ingen fred. Nej, det er rigtigt. Og så er det, når man kender det her verdensbillede, og man kender alle grunden, ikke? Og det eneste, man skal huske, det er, at man reagerer, så skal man tage en dyb indånding. Fordi så kommer alt det, man ved, og så er det, du så kommer bremsen ind, og så siger, nej. Det er her, det er. Det er på vej ind i det nye, ikke? Ja. Michael? Ja. Altså, der er jo krig, og Danmark, de kom jo med i krigen i Jugoslavien i 90'erne, og i 0'erne, der var det jo Anders Fogh, der fik Danmark i krig i Irak og Afghanistan og sådan noget, ikke? Og her for 2 år siden, der stemte danskerne ja til at afskaffe EU-retsforbeholdet. Ja. Ikke? Men det er... Og Sverige, de er rigtig oprustet. Det er det land i Norden, der er mest militært oprustet. Ja. Men vi må se, hvordan Norden kommer til at spille ind i det her. Det har vi jo ikke det guld overblik over endnu. Men jeg siger det bare. Men ja, det er rigtigt. Må jeg sige noget herovre? Ja. Det er, at en jeg kender, hun har oplevet, at hun var ude og gå tur med sin søster, og så var de inde på en lille café, hvor hun almindeligvis ikke ville komme ind, fordi at det var virkelig sådan... Og så sad der en gut med store tatoveringer, masser af ringer og sådan noget. Og han har været i fængsel nogle gange og alt muligt andet. Men nu havde han besluttet sig, at nu skulle der være fred. Altså han kørte virkelig på den måde. Og en anden, han havde en, jeg ved ikke hvad nationalitet han var fra, men hans bror var blevet skudt i et rockermiljø. Og han ville i den grad hæve. Og så lige pludselig sagde han, hov, der skete et eller andet inde i mig. Nej, det er ikke det, jeg vil. Nu vil jeg noget helt andet. Nu skal vi have fred. Altså bare sådan helt nede på det lavpraktiske. To fuldstændig uafhængige af hinanden. Der kan komme sådan nogle udsagn. Ja, det rører mig virkelig, fordi det er tegnet, tror jeg på. Jeg kan godt tænke, at jeg har 2 bemærkninger faktisk, lige til den her. Lige hurtigt, ikke også? Det ene er, at man forsynligt arbejder bag ved linjerne, ikke? Og jeg så lige, at det var de værnepligtige organisation, eller deres fagforening, hvad det nu hedder, der er anbefalet, at soldater ikke mere bliver sendt ud, danske soldater ikke bliver sendt ud til udlandet, fordi forsvaret ikke har styr på sig selv. De har simpelthen brug for at komme til hægterne, eller de har brug til at finde ud af sig selv, ikke? Så kan man sige, at det er måske en bremse, det er jo godt det, der er, men det er ikke nogen tager afstand bare en spjæt, men det er sådan en bremse, der bliver lagt ind. Og så det andet, der jeg synes, der har været opløft, eller ja, på en måde opløft, ikke, det er jo, at jeg havde sagde en dag, hvor jeg sad og tonsede en YouTube-video igennem omkring den her Israel-konflikt. Og noget af det, der er mange højt kompetente mennesker, der udtaler sig, virkelig højt kompetente mennesker, altså der begået sig på internationalt plan og kender diplomater og har været med til at vejlede i alle mulige sammenhænge, der udtaler sig og kommer med nogle meget kvalificerede udtalelser, som slet ikke vises i Danmarks Radio. Men noget af det, jeg andet hæftede mig, og jeg synes, der var så oplevet, og det er lidt det samme, synes jeg, som du siger der, ikke? Det var, at der er faktisk nogle af de her generaler, CIA-folk i USA, som i den grad taler imod krigen. Mm. Og i den grad taler imod den måde, som USA har organiseret sig i Mellemøsten på. Så det siger man ligesom, faktisk jo tættere man kommer folk, der virkelig ved noget om krig, altså virkelig militære eksperter, altså i hvert fald en række af dem, de kan godt se, at det er forhåbent. Ja. Så der er nogle politikere, der kæmper med en folkestemning også, og som bliver til en folkestemning, og som er fuldstændig galt afmarseret. Men det har selvfølgelig sin mission, ikke? Men det er det der med, at når man virkelig ser det, også nogle af dem, man ikke troede, at de kan faktisk også. Men det er også stort at høre. Jeg hører både ukrainer og russer, der bliver patriotisme. Altså, de er ikke velgået i krigen. De flygter jo. Ja. Og det er jo også,
kan nogle tegn på, at vi er på rette vej. Ja. Godt. Vi nærmer os klokken 4. Og nu skal vi have det her, godt ikke du nævner, det skal vi have med. Det her med, at det handler om at ende os selv, skal jeg gå før. Og det er det, der er vigtigt. Nej, vi skal lige have den her først. Hvor Martinus siger, det er også til grund til, hvor han siger, andre steder i verden er det mere usikker. Altså, Skandinavien, det er nogenlunde sikkert, det siger han også til foredrag, ikke? Andre steder i verden er det mere usikker, og navnet i Østen. Jeg tror ikke videre, at nogensinde vil give den jord tilbage, og jeg tror, det bliver oversendt til Fyn. Wow. Så det er lidt ligesom, det er ligesom der, nogle af jer sagde, at det er der, om det er jo der, vi var, og det er det måske nok. Og så lige for at følge op på den her med, at der er en hård fin logik bag det her. Altså, vi vil jo for alle mulige vide om, at det er uskyldigt, når det bliver dræbt, og det er et værre kaos, der opstår, og det er... og at det viser, at Gud ikke findes, og alle sådan nogle ting ikke. Og så siger Martinus, det er også fra et foredrag at finde døden 2. Det er en forlag, der er skrevet ud og findes den bog, der hedder Gennem døden 2. Bogen er temabogen Gennem døden. Der findes en forlag, der hedder Gennem døden 2, som er 58, og der siger Martinus, de færdigudviklede væsener på det åndelige plan er f.eks. med til at regulere de steder, hvor atombomberne skal falde, når krigen kommer. De har evne til at se, hvor krigen kommer til at udløse sig, hvilken dato, hvilket år osv. De kan se, hvilke mennesker, der ikke skal rammes, og hvilke mennesker, der skal rammes. Disse væsener har til opgave at følge om på mennesker, således at det område, hvor ulykken og lidelserne skal komme til at foregå, kun bliver befolket af de væsener, der har disse virkninger til gode, og som skal opleve den skæbne, der er at komme ind i krigens rædsel, mens andre fra samme område bliver ført ud til egne, hvor de ikke rammes, hvor de bliver beskyttet. Så det skal man huske. Og det siger du er fra temabogen? Ja, det er det. Gennem 30, den der hedder Døden, den der hedder temabogen, ikke? Ja, side 68. Perfekt. Side 68. Nej, tak. Så det man skal vide, ikke, det er, at der er jo store guddommelige kræfter, måske flere end der nogensinde har været omkring jorden, til at hjælpe os igennem det her. Side 68. Og så har jeg her. Nu er jorden nået dertil, at det vil komme til en udløsning, et ragnarok. Det er allerede begyndt med de forrige verdensrige, og det vil fortsætte. Men fra den guddommelige bevidsthed bliver der også sat meget store kræfter i gang for at hjælpe menneskene. Og det, der skal hjælpe menneskene, det er jo ikke mindst det tredje testamente. Der siger Martinus, det er 89 års fødselsdag, der siger han, til den tid vil det være godt, at mine værker er skrevet. Den vil min livs bog, det tredje testamente, være menneskene til hjælp, for den bygger hele verdenslogien op. Ja, tak. Sådan. Og så er det bare, jeg tænker, altså i Danmark, der har vi jo særlig ansvar. Og det må vi prøve, ja. Det må vi prøve at forholde os til, så godt vi kan, at informere om værket og sikre, at det bliver oversat til sprog, forskellige sprog, så det er tilgængeligt på verdensplanen. Ja. Bare lige kort. Ja. Ellers må jeg lige rette mig. Jeg mener, at Martinus han udtaler, at vi vil se flyvemaskiner over Danmark. Kan du ikke sige lidt højere? Vi vil se flyvemaskiner over Danmark, og menneskemasser kommer til, og ikke en seng vil være ledig. Det mener jeg, han skriver. Ja. Ja. Okay. Ja. Jeg kender ikke citatet, men det er... Nej, det er sådan noget lignende, ja, jeg citerer det helt korrekt. Han siger højt til andre navne, at vi skal være lads og ret. Hvad? Ja, vi skal være lads og ret. Ja. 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 Det har han udtalt helt klart. Ja. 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 Så vi skal tage imod alle flygtningene. Ja. Eller i hvert fald mange. Ja. Så hvis jeg i hvert fald lige jeg skal runde af, så kan man sige, at det gælder om for os, det er at have en rigtig indstilling og forstå, hvad det er, der sker. Og at det dybest set har et kærligt formål. Og Martinus blev på et tidspunkt spurgt om, hvad der var det bedste, vi kunne gøre, når krigen og katastrofen kom. Og til det svarede han, ja, det har jeg ikke, men det har jeg ikke været på sig. Jeg læser det op. Til det svarede han, ja, det vil jo vise sig. Det kan jeg ikke sige dem i øjeblik.
det må jo vise sig for hver især, hvad man kan gøre. Men det bedste, man kan gøre, er selvfølgelig at få sig selv på ret køl. Mm. Eller holde sig på ret køl. Yeah. Og det tænker jeg, det giver rigtig god mening. Altså man starter der med at holde sig selv på ret køl. Yeah. Fordi når man er på ret køl, og når man balancer med sig selv, så er det for det første, at man ikke en belastning for andre. Og for det andet, så er man også en position, hvor man med de kræfter, man nu har, vil kunne hjælpe. Hvor man ser, der er behov for. Og så er selvfølgelig, når man så, hvordan holder man sig så på ret køl? Ja. Og der er det så som altid, når man læser Martinus, så hjælper vi ved hånden. For vi er omgivet af åndelige væsener, der er parat til at hjælpe, når vi blot beder om det. Ja. Og som man siger, man kan bede alle vegne, og når man beder om hjælp til at tilgive og forbedre sin bevidsthed, om hjælp til at nå frem til at blive højere udviklet, så bliver man bedre. Og det er jo magisk, det er jo et løft. Det er jo et løft. En videnskab og begrundet magisk løfte om, at vi får hjælp, når vi beder om det med den rette indstilling. Og så uanset hvad der sker, så er det, ja, så er det vigtigt at holde sig klar. Det kan jeg gerne sige. Og nu lader Martinus sige. Tak. Den varige fred er ikke noget, man kan få udefra. Den er ikke afhængig af, om de, der i dag står i krig mod hinanden, skulle fred. Dybest set er dette slet ikke afgørende for dem selv. De står højt hævet over materien. Nej, virkelig fred kommer de først til at opleve, når de er sejret i kampen på deres egen indre front. Når de har nedkæmpet deres egne lavere natur og tilbøjeligheder, så kommer de virkelig fred til deres sind. Ved at indstille dem på denne kamp, kommer de til at opdage den retning, i hvilken de skal handle. De vil se, at der, som de ønsker at høste kærlighed, forståelse af det, de hunger efter at møde i deres daglige liv og omgivelser, da må de så det først. Så det, jeg godt vil tænke mig til allersidst, det er lige, og vi kan lige nå, det er at sætte det lange lys på, og så sige, hvad er det så, vi går ind i de kommende år, de kommende århundreder. Det er jo, at flere og flere mennesker vil blive færdigudviklet, og de vil få permanent kosmisk bevidsthed. Og det er det, Martinus beskriver her i en af sine små bøger. Han skriver, så længe væsenet endnu er ufærdigt, selvom det er fremragende udviklet, kan det i heldigste fald kun opleve de højeste og evige fakta i kosmiske glimt. Imellem disse kosmiske glimt er der mere eller mindre lange mellemrum, alt efter størrelsen af det mentale område af ufærdig tilstand, væsenet skal færdigudviklet, inden det kan få det næste kosmiske glimt. Og således fortsætter menneskets kosmiske indvielse, indtil væsenet ikke mere har en blød ufærdig i sin mentalitet eller hver måde, men permanent opfylder kærlighedsloven, der samtidig er loven for livet. Det er nu nået frem til at elske Gud over alting, og sin næste som sig selv. Da indtræder den store guddommelige indvielse, jeg er udtrykt som den store fødsel. I denne lyskulmination får væsenet permanent kosmisk bevidsthed. Mm. Så det er den vej, det går. Og det er de kosmiske udviklede væsener, der på et tidspunkt vil stå i spidsen for den verdensregering, som vil være det fundamentale grundlag, kan man sige, i den nye verdensstruktur. Også det, som Jørgen meget peger på, at hvis vi virkelig skal opnå noget, så skal vi have den sundhed inde i os selv, fordi vi har hele universet inde i os. Så vi er ikke fordi vi er Gud, men en slags Gud på alle vores celler og organer. Så jeg tror virkelig på, at det er så vigtigt, hvordan vi behandler os selv, for også at skabe den fred. Altså er i hvert fald noget af det, som jeg arbejder meget på. Vi er en slags Gud, ja. Vold er vold. Også mod mikrokosmos. Præcis, ja. Så det her, hvis vi lige skal kigge på symbolet, det de har her, det er jo verdens stater. Der alle pilene repræsenterer verdens stater, og verdens stater er så båret af intelligens, energi og human følelse. Ja. Og så inde i midten, der har vi så, nu skal vi se, den gule figur symboliserer den fælles regering. Og den blå stjerne her i midten, den viser, at den regering består af kosmisk bevidsthed. Okay.
der har vi så herude, der har vi så de inhumane religioner og de humane religioner, ikke? Og så her har vi så livsmysteriets løsning, det kosmiske verdensbillede, som vil være til det tidspunkt den eneste religion. Det vil ikke folk med en religion. Yeah.